Hey guys, og i dag, der er jeg alene her. Der laver vi Let's Play. Let's Play. I dag der skal vi skide en lille smule ud af munden. Louis, kig her. I dag så skider vi en lille smule. Det er dejligt med jeres lort. Spis det. Hallo drenge, jeg har det altså ikke særlig godt. Som sagt, vi skal lave Let's Play dag om lort. Nå, skal vi Nå. i gang, drenge? Ja, vi skal gå i gang. Ja, lad os gå i gang. Vi skal have noget træ. Ja. Kom, lad os gå over til den her skov. Hey, jeg smadrer lige forsen, så vi kan få nogle ting. Vi skal have det lækre træ. Ja, Det der træ. Det var lidt lettere. Jeg tager det der træ. Det er dejligt. Lækkert. et stramt træ. Nå. Jeg har allerede fået ud. Nå, men ja. Vi kommer nok til at hoste lidt under. Ej, lad være. Jeg slår jer bare. Vi skal i hvert fald ikke. Vi skal i Jeg hvert kan fald ikke noget bo. træ. Vi Er skal det ikke ikke bo. så? Vi skal ikke bo i den her snowbiren, vel? Ej, vi skal bo i et meget smukt landskab. Nej. Ej, okay, vi er helt... Ej, hvad fanden laver du? Nå, men han lægger sikkert lidt. Jeg er lækker. Mikkel! Du kan ikke lide dig mere. Nej, det har jeg dog heller aldrig kunne. Det håber jeg da ikke. Jeg har fundet en mine. Lad os Jeg skal lige lukke. udforske den. Okay, drenge, jeg kommer nemlig. Jamen, der er så mange miner rundt omkring. Jeg kan ikke lide at tale dansk. Vi skal tale engelsk. Today we have... We're gonna show you how to Today we have found a mine. mine. And we would like to mine. And Yeah, we would. But now we are talking Danish. Ja, nu skal vi tale dansk igen. det er meget sjovere. Ej. Eller kanadisk. Wait, ja. Ja, I don't know how to speak Canadian. Jeg ved ikke, hvordan jeg taler kanadisk. Men, som sagt, i dag skal vi mine. Og lave masser af andre ting. Bygge et hus, Så man måske. kan dræbe en gris med en bøf i hånden. Altså. Hellig tomatosauce. Sådan der. Jeg laver lige en... Okay, hallo? Ja. Jeg Ja, kan da. sætte ikke høre, hvad fanden sker der? Kan du ikke høre os? Hallo? Hello. Samuel? Ja, Kan du høre mig? ja. Der skete lige Okay, det var noget bedre. fail. Der var lidt fail her. Jeg har 6 cobblestone. Godt nok, jeg mig noget mere. Fordi at vi Jeg skal have så meget. mangler- Vi skal have til os alle sammen en hel tue. Nå, okay, ja. Og jeg har nogle bøffer og sådan noget, så det... jeg Så kan I fælde noget træ og nogle... Så få en... Jamen, jeg har taget træ og sådan noget, så... Mikkel? Jeg er rundt. Kommer du ind? Eller lægger du stadig? Jeg venter lige. Jeg installerer lige op til Find, så... Okay, så han installerer lige op til Find. Det kommer lige til at tage et par minutter. Er det ikke op til Find? Er det ikke det der, hvor man kan zoome og sådan noget? Jo. Det er så sjovt. Mega fedt. Jeg elsker den mod. Jeg har 33 cobblestone nu. Jeg har 6 bøffer. Ej, så bliver det nat. Vi skal ned i minen. Louis, grav et lille hus sted. Jeg har allerede gravet et lille sted. Okay, hvordan skal jeg nu at komme over til det? Jeg er i den der sneskov. Jeg Nå, er ja. tæt på der, hvor vi startede. Okay, kan jeg godt finde vej til. It's getting dark. Oh no. Oh shit. Wait, Torlok.
Talk like Mr. Ej, hvor... Det er vist meget godt, at jeg ikke er med, at jeg ikke er inde lige nu, for jeg vil helst ikke dø. Ej, det er bare nederen. Det er mig, der har de der 2 stykker uld. Ej, okay. Mikkel. Det er sgu typisk dig, at det var. Jeg ved det godt. Samuel, kom og frels mig. Jeg har kun en stik i hånden. Jeg kan ikke finde dig. Hvorfor er dit navneskilt der ikke? Lad være med at holde kæft ned, hvis du gør det. Jeg er her, Samuel. Oh. Det her! Okay, nu kommer jeg. Hvem fanden er det der babypig? Ej, Louis, hallo. Der er lag hos mig, ikke? Jeg har ikke særlig godt net. Så når du kigger med den der babypig, ikke? Så bliver det til en Hero Brian. Og så står der babypig over den. Lol. Lad os gå ned i minen. Kan du ikke også lige til en babypig? Jeg elsker babypigs. Ja, det gør jeg så ikke lige. Hvor mange har du lige spist eller noget? Hvad? Jeg har ikke spist nogen babypigs. Baby. En spider! Jamen, du har sgu da spist én pig. Altså en babypig. Så er jeg her igen. Okay. Skynd dig ned i vores mine, Mikkel. Ellers så dør du. Og så vil jeg nakke dig. Ej, det... Mikkel, hvor er du? Hvor er du, Mikkel? Jeg prøver. Nej! Okay, men I skal bare lige vide, altså YouTube og sådan, at hvis I ser flere let's players, ikke? Så skal I bare lige vide, at hvis nu, at jeg er langsom, eller jeg siger nogle gange stop, eller sådan noget, ikke? Så er det altså fordi, at min computer den er totalt dårlig, lige for tiden. Der er en virus eller sådan noget i den, og det er mega noget. Men Mikkel, hvor er du? Jeg er i gang med at nakke for, mens jeg freaky lægger. Okay, det var rigtig godt, Mikkel. Nå, men du bliver altså nødt til at sende mig... Nej, du bliver nødt til at finde mig, Mikkel. Hvor er du? Jeg ser navneskiltene. He died. Nej, det gør jeg egentlig ikke. Men det gør jeg nok snart. Du døde af et skeleton. Ved jeg? Ja. Yeah. Skriv skråstreg bæk. Nej, vi har ikke skråstreg bag på serveren, Louis. Vel? Jo, ja. Nej, Louis. Nej, det har vi ikke. Ej, nej, det har vi ikke. Vi har ikke nogen skråstreg her. Vi har heller ikke sådan noget, som andre godt kan lide. Vi har kun sådan normalt. Vi har kun survival, PvP, Ja. griefing. Nej, vi har slet ikke noget. Kom så, det skal jeg Nej. lidt Nå. Ikke en skid. Hvad fuck? Hellig tomatosauce. Hellig tomatersauce. Ej, der ligger en ting, og så er der en zombie ved siden af. Hellig tomatersauce. Hvor kom det fra? Hellig tomatersauce. Er der noget, der hedder en tomatersauce? Zombie. Jeg hopper ned! Surprise attack! Hvorfor slog du mig? Jeg fik en iron af den. Ej, hvor er det dejligt, fordi jeg lavede surprise attack. Nu skal vi have noget coal. Okay. Iron! Yeah! Vi skal have en ovn. Mikkel, hvor er du? Jeg kan bedst iron. Alt andet. Jeg er lige her. Er du? Mikkel! Oh my god. Nej, hvorfor droppede jeg den? Sådan der, boom, bam. Jeg reddede lige dit liv, ikke? Hallo, Okay. drenge, jeg har mega meget uld. Har vi noget træ? Ja, vi har noget træ. Jeg kan lige... Nej, så gør jeg i hak. Igen. Grund af min lorte computer. Jeg så lige forladet. Sådan der. Kan jeg bevæge mig? Nej, det kan jeg ikke. Sådan der. Jeg har 2 coal. Og jeg laver 8 torches. Nå. Måske skal vi lige slutte det her let's play. Ja, det var et fint lille let's play.